Så er der guitar. Vi spiller lidt mere. Og hvad er det, vi spiller om? The beat. Thank you.
Kæmpe mange tak skal I have. Nu spiller vi et nyt nummer. Og vi går bare videre. Det er et nummer, der hedder Ali. Men jeg skal lige sikre, at jeg stemmer. Så er der en, der kan give mig et A?